Events for Skovsgård er et initiativ, jeg tog for næsten 3 år tilbage, hvor vi blev enige om, at der skulle ske noget i den her by. Og navnet blev lige støbt, fordi jeg tilfældigvis havde Skovsgårds efternavn, og vi startede med at lave nogle events. Men vi er i dag en kæmpe masse mennesker, som laver alle mulige skøre ting og rejser rundt og hjælper alt fra frivillige organisationer til kampagner for kommuner og skal til Hamburg nu og lave nogle ting. Men vi laver andet end events. Vi laver markedsføring, og vi laver branding, og vi laver rigtig meget kommunikation. Vi er en hel masse mennesker med rigtig mange forskellige kompetencer og ressourcer, og jeg synes, det er rigtig vigtigt at lægge vægt på, at uanset hvor gammel man er og hvor man er fra i den her verden, så har man noget helt specielt, man kan bidrage med. Vi er her i dag, fordi der er det her mountainbike-løb, og vi skulle lave sådan en lille sjov happening forud for eventen. Vi prøvede at være sådan lidt ambitiøse i forhold til, at vi tænkte, at det kunne være vildt fedt at skabe en cykel formet af mennesker. Jeg synes, det gik eminent godt. Vi vil gerne have flere deltagere. Jeg synes, det var rigtig spændende og lærerigt. Det er første gang, jeg har været med, så det er meget sjovt lige at få lov til at prøve at være et hjul for første gang. Jeg synes, det var rigtig godt i forhold til, at så mange mennesker, der bare lige sådan sammen kan lave noget, og cyklen bevæge sig, og hjulene kørte rundt. Ja, jeg synes alle, det var også bare sjovt at prøve at komme med herinde og se sådan noget og prøve at lege cykel. It was really fun. It was really exciting. There was actually less people than I thought would show up, but we made it work, and it was really, really exciting. Maybe not the biggest human bike, but definitely a very fun bike. Yeah, really fun, really good.